Hvad sker der derude, det er Pim her. Vi skal selvfølgelig også berøre undergrunden stadigvæk. Jeg har stadigvæk den her lille drøm om, at jeg en dag ser de forskellige undergrundsartister give en fuck for hinanden og kommentere på nogle af de undergrundsvideoer her. Men man ser dem kun under deres egen video, og ellers ikke. Og du ved, jeg forstår det godt, men jeg synes også, det er sygt ærgerligt, fordi I kan jo være med til at løfte hinanden op. Men ja. Alito har før været på kanalen, og han har lavet sådan, jeg vil kalde det lidt Tobias Rahim. Universet, du ved, Oddbjerg-universet, det er bare lige for at bruge nogle ord, så alle er med på, hvad for en genre vi i hvert fald har været i tidligere. Jeg kan se, at den er produceret af ham, der hedder, igen, jeg ved ikke, om man skal sige Bagholz, Barkholz, like whatever, det er svært med nogle af de her navne her. Han hedder Laurits Barkholz, jeg ved det ikke, jeg ved det fucking ikke. Men i hvert fald, han laver nogle sindssygt fede beats på YouTube, man skal tjekke det ud også. Jeg har også begyndt at afvise rigtig mange undergrundsartister, som rammer den der DM der på Instagram. Fordi at hvis du bare har indspillet din sang på din telefon, det er ikke godt nok. Altså, prøv at grind for det, få det indspillet ordentligt, og så skriv. Uden dem skal vi høre, det er den nye single. Alito, let's go! Og så igen for at bruge nogle termer, så vi alle sammen er med på det, så sådan, der vil jeg sige, at Volkan har bevæget sig lidt i den her lyd her. Har RH også? Prøv at løbe længder, har instinktet, hvor jeg vil gøre det helt forfra. Fortæl, hvor din bros man, de fleste blev til nogle hoes man. Nogle læser bøger, nogle så cocaine, andre popper står i to sands. Umuligt eller noget alene, tag mig. Om jeg har det lidt stramt, så kigger jeg altid frem. De har ingen værdi. Okay. Altså det er slet ikke dumt det her, helt ærligt. Og jeg elsker også det her med, at også sådan i den her type af, altså sådan house musik, at hvis rapperen eller artisten sådan, du ved, formår at ramme trommerne på sådan en lækker måde med sådan en dejlig levering, og det synes jeg faktisk vi er ude i her. Jeg synes at Alito han rammer den, han har nailet det her beat her, synes jeg helt ærligt. Altså det fungerer. Mannequin, jeg kan ikke tage dem ind. De opfører sig som Harley Quinn. Holder mig at distancere. Den personlighed kamuflerer. Holder masken, hvor jeg maskerer. Umuligt eller noget alene, tag mig. Om jeg har det lidt stramt, så kigger jeg altid frem. De har ingen værdi. Jeg synes faktisk, det er en fed chance, han har taget. Med den måde, det bliver leveret på i broen, sådan det var umuligt, ja, det var den måde, han kommer helt op på. Og det lyder faktisk rigtig godt sammen med den her autotune her, så jeg synes, okay, altså sådan, det er den der faktisk, den der sådan gode overraskelse der, fordi ligesom jeg også sagde i starten, og jeg ved, jeg har sagt i de andre videoer med Alito, at kvaliteten har jo været der, men det har bevæget sig lidt i det der univers, som jeg normalt ikke trykker play på selv. Ja, det er faktisk lige før, jeg har lyst til at sige, at den her skal på playlisten også. Den skal... Det kunne godt være en sang, der kunne få lov til at være på playlisten, som at man kunne nyde i alle mulige forskellige settings, især i bilen også og sådan nogle ting. Altså, skud ud af Alito. Det her, det var fucking i orden, helt ærligt. Jeg elsker, når jeg er undergrundsartister. I har styr på det, og I sender noget ind, og at I har den der fornemmelse af, at det faktisk er kvalitet. I har knoklet for det. Du ved, fordi du går heller ikke i studiet på dag 1 eller 2 eller 3 og laver sådan en sang med sådan en kvalitet her. Det kræver altså noget tid og noget vilje og noget disciplin og kreativitet og så videre. And I like it. Fucking sight. Skriv hvad I synes. Og igen, endnu en gang, kærlighed til alle jer, der gider skrive kommentarer på undergrundsvideoerne, fordi det er så sejt, at I gider nørde musik sammen med mig og med de her undergrundsartister her.
Og at I ikke kun er her, fordi der står, du ved, casereaktion eller whatever det nu er. I fucking seje. Bliv ved. Tusind tak. Peace.